Piger! Den er på vej! Den er på vej! Hvad er det, Barbie? Er mit teen-angstblad kommet? Mit frøken Stuntman begynder sæt. Har jeg vundet månedens flotteste enhjørningpris? Det er bedre endnu. Den nye rutsjebane kommer i dag. Woohoo! Endelig noget, der kan kaste lidt glans over drømmehuset. Du ved godt, at du er den eneste i verden, der har et indendørs delfinakvarie, ikke? Vi burde begynde sommeren med den perfekte poolfest. Må vi hjælpe, Barbie? Må vi? Jeg kan slet ikke gøre det uden jer. Bare rolig, Barbie. Jeg ved, hvordan man arrangerer en fest. Det bliver den fedeste plaskefest. I er bare nogle svisker. Jeg ordner invitationerne. Okay, folkens. Lad os fordele opgaverne. Skipper, du står for oppyntningen. Godt forsøgt, Stump. Jeg vil betage gæsterne med min vilde DJ-kunde. Chelsea, du står for oppyntningen. Det kan du godt glemme. Jeg vil fremtrylle nogle af mine små lækkerbiskner. Tja, så er det vel mig, der står for oppyntningen. En poolfest? Tja, jeg skulle jo egentlig til Malibu Lyrik Festival. Ved I hvad? Eugene og Ingrid må bare klare sig uden mig. Og min lækre bønnegryderet. Sådan! Poolfesten er parat til start. Poolfest hos Barbie, hva'? Jeg har andet at tage mig til. Det har jeg egentlig ikke. Men sidste år ødelagde Barbie min poolfest, fordi hun stjal al min opmærksomhed. Så jeg vil i hvert fald ikke komme til hendes. Ved I hvad? Jeg tror, jeg kommer. For så kan hun selv mærke, hvordan det føles. Hævn! Sejt. En poolfest, hva'? Jeg vil betage gæsterne med min vilde DJ-kunde. Og jeg vil betage dem fra første øjeblik. 51, 52, 53, 54... Aha, sådan. Jeg har lavet masser af mavebøjninger hele vinteren, og pigerne ved jo ikke noget bedre end at se en fyr blære sig ved poolen. Stacy, gæsterne er på vej. Var det ikke dig, der stod for oppyntningen? Skulle Tony ikke gøre det? Nej, pynte op med de her. Neglelakken er jo ikke tør endnu. Det er da heller ikke til at have folk nu om dagen. Hej, Barbie! Lige til tiden. Hvad så? Hej, smukke. Jeg har lige fået nye badebukser. Helt perfekt. Og nu min fashionabelt forsinkede, men uforglemmelige entré. Har du glemt din bikini? Nå ja, flot badering. Jeg siger mange tak. Nu husker du vel at puste, ikke at suge, ikke, Teresa? Ja! Hvad var det nu, jeg skulle? Hør her alle sammen. Vi har mad, musik og masser af sjov på programmet. Men det, jeg har glædet mig så meget til at vise jer, er den her. Hej alle sammen. Prøv lige at se mig. Jeg har altid ønsket mig sådan en. Hvad? Alle sammen? Mig? Er den ikke bare fantastisk? Godt, nu ikke noget mere at skubbe. Se mig, Barbie. Se mig. Geronimo! Nej, sommerens første fest må bare ikke blive en fiasko. Det må den bare ikke. Nej, Barbie. Sikke en skam. Sikke en skam. Frygt ej. Jeg skal nok opgradere den til den super seje rutsjebane, som alle dukker går og drømmer om. Tak, Ken. Okay, alle sammen. Så skruer vi op for musikken. Jeg kigger lige til maden. Hey. Hvad så? Havde du tænkt dig? Jeg vil bare lige... fordi jeg... Nå, for jeg skulle lige til... Jeg er den bedste DJ. Hvad er du? Flyt dig så! Du må bare vente til jeg er færdig. Stacy, Hvad så, søster? vi bliver nødt til at beskæftige vores gæster, indtil Ken er færdig med rutsjebanen. Hvordan går det med de småsegode lækkerbiskner? Det tjekker jeg. Tak, Stacy. Stacy til Chelsea. Hvor langt er du med de der lækkerbiskner? Ovnen kører altså på højtryk herude. Den kan snart ikke holde til mere. Jeg har brug for mere tid. Mitch, vandet er perfekt til en svømmetur. Hvorfor springer du ikke i? Perfekt. Ja, lad os nu se.
Jeg har taget mit eget pH-sæt med, så jeg kan måle mig frem til, om klorindholdet i vandet er for højt til min følsomme hud. Wow, det er en pige, der fester igennem. Tid til operation Betag Barbie. Hey Barbie, tag lige og se her. Hvad kan jeg gøre for dig? Hvis jeg skal blive til den her gabekonkurrence, skal jeg bruge et par ting. Selvfølgelig, Raquel. Hvad har du brug for? For det første skal jeg bruge et bord. Helst et, der vender mod syd, tak. Ja, det går vel an. Godt. Hvad skal man så gøre for at få et menukort? Barbie? Den skal altså stå i en 45 graders vinkel. Jeg er sikker på, at jeg gjorde det rigtigt. Hop, bøj, drej, dyk. Jeg er med! Hey Barbie! Tag lige og se her! Igen! Hop, bøj, drej. Dyk! Ken, du har været deroppe i flere timer. Skal jeg komme med noget iste? Saftevand? Gazpacho? Tak, skatter. Men jeg har ikke brug for noget. Hvis jeg skal være ærlig, så var jeg ret tørstig. Men jeg kunne da ikke drømme om at lade en smule dehydrering og solstik få krammet på mig. Jeg er så udtørret. Ken! Jeg har lidt svært ved selv at smøre solcreme på ryggen. Gider du, så er du en skat. Jeg er ked af det, Raquel, men jeg har en lille smule travlt heroppe. Ups! Hvad sagde du, Ken? Det lød som om, du sagde, ups. Kan du ikke andet end det? Kan du måske gøre det bedre? Hvad er det her? Gammel traverdag? Du skal kun nu. Hallo? Barbie, jeg er skrubsulten og virkelig svimmel. Du skulle ikke have en snack. De er straks på vej. Stacy, Er alt i orden? hvordan går det med maden? Mitch, tror du nu, at det er en god idé at have reagensglas i nærheden af poolen? Stacy til Chelsea? Det er Chelsea. Hvad er status på lækkerbisknerne? Vi er løbet ind i nogle problemer. Hvilke problemer? Vi skal have hotdogs nu. Du falder ud. Uforudset udfordring. Jeg tror, vi bliver nødt til at ringe efter nogle pizzaer. Nu. Fiasko. Er jeg også sultne? Giv mig noget mad. Jeg har det. Så er der burger til alle. Det var så det. Jeg tror omsider, den er færdig. Faktisk blev jeg færdig for en time siden, men jeg rev hul i mine badebukser. Alligevel havde jeg ikke i sinde at lade en lille ting som et rusten søm eller stivkrampe få has på mig. Hvad siger I så? Den er fantastisk. Ken, du har virkelig overgået dig selv denne gang. Den ser fantastisk ud. Og så overtræder den adskillige bygningsreglementer og byplaner. Jeg må nok hellere tage den første tur. Det vil en sand gentleman gøre. Godt forsøgt, lille Ken. Hvis der er nogen, der skal tæmme denne rutsjebane, så bliver det mig. Pas på i det sidste sving. Du kan godt få for meget fart på, hvis du ikke lægger dine ben over kors. Ryan! Du må endelig ikke kigge ned! Eller er det op? Nej, det er ned. Det er ned! Den er større, end jeg regnede med. Du kan godt, Ryan.
utroligt. Vi havde næsten ikke nok mad. Musikken var unik. Fed fest, Barbie. Din søster er møgirriterende. Siger du? Rutsjebanen. Du skal måske justere hældningen på loopene og reducere gladiteten lidt. Jeg skulle lige til at sige, reducere gladiteten. Men jeg tror, det hele var en succes. Åh nej, jeg har jo slet ikke stjålet opmærksomheden. Hey alle sammen, se lige Raquel. Tak fordi I kom. Farvel. Den sad. Barbie? Barbie?